Vetma, dyrlægens digitale journalsystem. Vetma er udviklet i direkte samarbejde med danske dyrlæger, veterinærsekretærer, klinikmedarbejdere og administrative medarbejdere, specialiseret i dyrlægearbejde med produktionsdyr. Flere af Vetmas funktioner er udviklet specifikt til at støtte dyrlægens arbejdsgang på vejen, ude hos dyr og kunder og i dyrlægens praksis. Vetma er et webbaseret journalsystem, der anvender skyen teknologi og giver dyrlægerne adgang til de digitale værktøjer på tværs af platforme og enheder i en samlet integreret løsning. Vetma indeholder CRM-system, kunde- og besætningskartotek, praksiskalender, planlægning og koordinering af praksis, intern kommunikation, beskedcenter, af beskeder, e-mails og notifikationer, konsultationsværktøj, håndtere rapporter, vaccinationsplaner med mere, landmandsportal, Vetma mobil app både til dyrlægen og til dyrlægens kunder, integreret medicinproduktkatalog, fakturering og taksering af konsultationer, integreret med regnskabssystem, statistikker. Vetmas mobil app kan hentes fra App Store og Play Store og kan installeres på iOS og Android-enheder. Vetma er den sikre og professionelle løsning til produktionsdyr-dyrlæger. Vetma, dyrlægens digitale journalsystem.